Hej kære mennesker, jeg sad lige ude i mit dekarbad og fik en rigtig, rigtig god indsigt omkring kærlighed. Og nu vil jeg dele med jer med det samme, inden den forsvinder, så I må have undskyldt ansigtsmaske og vådt hår. Se, inden for 14 timer har jeg kommunikeret med intet mindre end 3 ekskærester. Og jeg er heteroseksuel kvinde, så mine 3 ekskærester, sådan store kærligheder og dem jeg snakkede med i går, er mænd. Og det, der gik op for mig, det er, at jeg elsker simpelthen de her mænd så højt. Og der er ikke nogen af dem, som jeg har lyst til at kysse på, eller andet i den kategori. Og det synes jeg egentlig er lidt skægt. Og så kom jeg til at tænke på noget derude i karbadet, som jeg vil prøve at tegne for jer, og tegne for mig selv egentlig også. Se, hvis man nu forestiller sig, at det her er god klassisk kærlighed, rød. Man møder en eller anden, og får voldsomt lyst til at kysse på dem, og kysseriet udvikler sig til et kæresteskab, og det her kæresteskab laver vi i en ramme, som nu er grøn. Så sker der jo det, at den her grønne ramme, som er sådan den videnskabelige version, eller videnskabelig passionerede ramme om kærlighed, den varer ved, til man går i graven. Og i løbet af forholdet, så vil den nogle gange være meget intens grøn, og nogle gange vil den være helt næsten hvid, og kun meget, meget, meget lidt grøn, afhængig af, hvad der ellers foregår i livet, og hvor god man er til at fylde sine egne tanker op og bevare polariteten. Og det var ofte for de fleste, som fluktuerer igennem tilværelsen. Ellers så sker der det, at kærligheden omdannes til noget andet. Bummelummelum. Og så vil nogle mennesker, de går fra hinanden med et stort brag, og så vil de aldrig se på hinanden igen. Og det er ikke sandt for mig. Og det var faktisk derfor, jeg lavede den her tegning til jer. For jeg tænker, at nogen af jer måske har det på samme måde som mig. Og så tror jeg, der vil være noget, der bliver klar for jer. For med de der 3 mænd, som jeg kommunikerede med inden for 14 timer, der gik det faktisk op for mig, at min kærlighed til dem er sådan set den samme, som den altid har været. Det der bare er, det er, at rammen den er nu blevet blå. Den er venskabelig blå. Så det vil sige, at den ramme, som engang var, nu kysser vi og knaller vi og kan ikke lade hinanden være, grøn, den er nu blevet blå. Og det er sandt for mig, fordi for mit vedkommende, så er kærlighed ikke noget, man kan lukke for eller stoppe. Og noget af det, som jeg synes har været smertefuldt ved de første 2 kærester, det var, at jeg havde en oplevelse af, hvad skulle jeg gøre med den her kærlighed? Fordi det, der egentlig gjorde ondt, det var, at jeg synes, jeg skulle stoppe med at elske. Men det var jo ikke sandt. Og så gik det bare op for mig, nå nej, men de har jo bare skiftet ramme. Rammen er blevet blå, altså venskabelig. Og jeg vil lige nævne de 3 kærester for jer, som jeg snakkede med her inden for 14 timer, fordi jeg tænker, at det kan være, at det kan gavne nogen af jer på en eller anden måde. Den første, det er ham, der hedder Thomas i bogen fra Pæn Pige til Powerprinsesse. Det er i det kapitel, der hedder Droppet over e-mail. Og den ramme, vi havde, jeg tror, den varede sådan 2,5 år i den grønne form her. Den blev mere og mere lysegrøn med tiden, og endte med, at han fandt den anden, og jeg blev simpelthen så hjerteknust, som man aldrig kunne forestille sig. Og jeg troede aldrig, jeg ville blive glad igen. Men det blev jeg. Og det er selvfølgelig også en proces, og det er for langt at gå ind i her. Men vi er simpelthen så gode venner nu, og jeg holder ufattelig meget af ham. Vi snakker sammen, tror jeg, den gang hver anden tredje måned eller noget, så får vi lige vendt verdenssituationen. Og jeg må simpelthen bare sige til jer, om han var den sidste mand i verden, så ville jeg ikke røre ham med niltang, men jeg vil beskytte ham for alle onde ting, fordi at kærligheden til ham er der stadigvæk. Men rammen er i høj grad venskabelig. Den er næsten så venskabelig, jeg næsten vil kalde det sådan en bror-søster-ramme. Og det, man kan sige, jeg oplevede i forhold til ham, fordi kærlighed er jo egentlig en form for gødning, eller en form for sådan lys, der kaster fokus på noget, man har inden i sig, som så kan vokse. Det, jeg oplevede med den første der, Thomas, det var, at jeg lærte at meditere sammen med ham, og jeg lærte at sådan blive opmærksom på de tanker, jeg havde inde i hovedet om mig selv og om andre, fordi at kvaliteten af de tanker bestemte, hvordan jeg opfattede folk og opfattede mig selv, og det bestemte selvfølgelig kvaliteten af min tilværelse. Så det vil sige, det var ligesom ham, der fik det frem i mig, om man så må sige. Jeg havde det jo inde i.
For jeg tog det jo til mig, det han sagde, at det vi lærte sammen. Men det var ligesom i relation med ham, at det blev forstærket. Og det har jeg faktisk er gået op for mig, at en del af kærlighedens funktion, det er at forstærke noget. Det er jo derfor, man ofte i eventyr, så er der ofte en prins, der kysser en prinsesse, og så vågner hun op, altså hun blomstrer op. Og det kan jo være sådan den klassiske version, det er altid sådan et eller andet prins, prinsesse, mand, kvinde, noget. Men jeg har også oplevelsen af, at veninder, jeg ved ikke om mænd har det samme, men i hvert fald mine veninder ser også ting i mig, som jeg ikke selv nødvendigvis ser. Og deres kærlighed til mig, og den måde, de behandler mig på, får det til at blomstre frem. Og det er jo om noget kærlighed. Nå, men så den næste kæreste, som det var efter, jeg havde snakket med Thomas, så får jeg så en sms fra ham, kan vi kalde fodboldspilleren, for det var, eller er han, eller skal sige. Og han skal være far igen. Og dengang vi var kærester, det var også meget lidenskabeligt og passioneret, men det var et afsindigt roderi. Og det endte så med, at jeg fandt den anden, og vores venskabsramme, den er ikke kraftig blå. Den er lidt mere over i det hvidblålige, men den er der, og det er meget vigtigt for mig at vide, at han har det godt og er glad. Og det er han så, og det fik jeg lige en besked om i går, og det var bare rigtig dejligt. Det jeg oplevede med ham, det var, at jeg oplevede, hvor vigtig sanselighed er for mig, altså fysisk sanselighed. Det fik han vækket på en eller anden måde, og det der er vigtigt at huske, det er, når der er nogen, der vækker noget i en, så vækker de det. De bringer det ikke. Og forskellen er, at hvis der er nogen, der bringer noget til dig, så vil de også kunne tage det igen. Og hvis der er nogen, der vækker noget i dig, så er de sådan nærmest trykket på en knap, eller pustet til en ild, som blaffer op. Men det er din ild, det er din knap, det er dig, der er det. Og det vil jeg være ham evigt taknemmelig for, og også at skulle holde op med at elske ham. Det vil også være helt forkert. Men at blive kærester med ham igen, det vil jeg slet ikke have lyst til, for jeg er et helt andet sted. Men det, han vækkede i mig, er jeg meget, meget glad for at eje nu. Og det kan jeg jo så videreudvikle på, om man så må sige. Så er der den sidste ekskæreste, det er ham, jeg har mest med at gøre. Det er Umaro, som de fleste af jer kender. Vi har lige været til møde faktisk her tidligere i dag omkring noget. Halløj, vi skal lave nogle foredrag og noget. Vi har jo skrevet Slip Slikket-bogen. Så vi har ikke nogen skilsmissebørn. Vi har en skilsmissebog, det synes jeg selv er meget sjovt. Og det, som jeg har lært af ham, det er, hvordan en stabil mand er. Det havde jeg ikke rigtig set før. Stabil mand. Og så har jeg lært noget om, hvordan man tager vare på sine egne behov. Og det er det mest harmoniske overgang til venskab, jeg nogensinde har været ude for. Og jeg har sådan tykket lidt over, hvordan det egentlig kan være. Og jeg tror, grunden til det er, at vi begge to er meget sådan kærlighedsfulde mennesker, om man så må sige. At for og har hverken ham eller jeg, så giver det ikke mening det der med, at der er nogen, at man skal kunne slukke for kærligheden i nogle relationer, men at det sande er, at det får lov til at skifte ramme, eller man kan også sige, det er en vej, man drejer af, man vælter ikke af vejen, man drejer bare af. Og det er så sjovt, fordi nu har vi lige været til møde her, og jeg synes bare, at han er lige så genial og sjov og skæg, som jeg har syntes hele tiden, også det vi var kærester, og det er så sjovt at mærke, at rammen er skiftet. Og det har selvfølgelig også været en proces og taget noget tid, og det vil jeg ikke gå ind i her. Men det er så fedt, at det kan lade sig gøre. Og jeg tænker egentlig, også en af grundene til, at det kunne lade sig gøre så harmonisk, det er, at vi har ikke kæmpet imod det. Ret meget. Lidt. Men når det er, at der er noget, når det er, at der er en ramme, der skifter, så tror jeg, at man skal give den lov til at gøre det. Og giver man den lov til at gøre det, så kan man bevare kærligheden. Og så er der selvfølgelig nogen af jer, der sidder og tænker, ja, men jeg har været sammen med min mand i 15 år eller 20 år, og jeg synes, det kan være så spændende, som han var før, det ene og det andet. Og så vil jeg sige det, jeg sagde i starten, og det er, at en ramme kan altså godt være enten med, altså en mand-kvinde, erotisk, romantisk ramme, kan være mere eller mindre grøn. Og der er en hel masse praktik omkring det i virkeligheden også, og der er også meget, der handler om, hvordan man egentlig har det med sig selv, om man giver energi til forholdet, om man er i sin henholdsvis maskulinitet og femininitet. Så der er altså også noget med, at rammen er god nok, den er bare over i en næsten hvidlig fase, og den kan altså godt blive grøn igen. Men der er også nogle gange, hvor rammen simpelthen forandrer farve, og det ligesom er en del af den livsbane, man nu har med det menneske. Og hvornår det er det ene og det andet, det er en lang snak, og jeg er ikke på ikke nogen måde klog af det, men jeg håber måske, det her kan give noget klarhed for nogle af jer. Måske er der nogen af jer, der vil kunne mærke efter og sige, om den ramme, jeg har med min mand,
Er det fordi, den er ved at blive blå, altså venskabelig, eller er den i virkeligheden grøn? Den er bare lidt lav på grønt farvestof lige nu, og det må vi gøre noget ved. Og så kan man jo eksperimentere lidt med det. Ja, det var det, jeg lige ville dele med jer. Lones tanker om kærlighed for karpæret. Jo, sidste ting, det er, at kan I se, når man bliver klar over det her, så bliver man heller ikke bange for kærlighed. For jeg tror, at noget af det, som jeg i hvert fald var bange for tidligere i mit liv, det er, hvis man nu elsker nogen, jamen hvad hvis det så går galt? Så bliver man så ked af det. Og hvad så med alt det der kærlighed, man får ondt i hjertet? Og det gør man jo også i en periode, men kan man bruge det her til et eller andet, så bliver man jo, så fornægter man jo ikke kærligheden. Og når man bevarer kærlighedsvibrationen og oplevelsen af forbundenhed, om enten ser anderledes ud, så vil det være nemt at opleve kærlighed igen. Det er i hvert fald min erfaring. Så det tænker jeg lige vil dele med jer. Men nu vil jeg tørre hår og vaske ansigtsmasken af. Tak for jeres, fordi I kiggede med, og jeg håber meget, at der er nogen, der kan bruge det her til noget. Jeg vil blive ufattelig glad, hvis der var nogen af jer, der bare gad skrive 3 linjer ned under videoen her. Fordi det er jo en ting, at jeg sidder og snakker, men jeg synes, det kunne være så fint, hvis nogen af jer, der får noget ud af det her, at I giver jeres overvejelser til de andre, for der er så mange, der ser de her videoer. Så giv noget af jer selv til de andre, fordi så kan det være, at det netop er jeres kommentar, som gør, at en af de andre tænker, nå gud, det kan jeg bruge til noget. Og se, det er jo dejligt, at vi kan bruge hinanden. Så I må have det rigtig godt, og tak fordi I kiggede.